Good afternoon, ladies and gentlemen. Captain Bylander and his crew would like to welcome you on board this Scandinavian Airlines DC-10, bound for Singapore. Our first stop will be Karachi, and the flying time will be 7 hours and 30 minutes. Please fasten your seatbelts and kindly keep them fastened whenever seated. Our Scanorama magazine in the seat pocket in front of you contains route maps and price lists for items available on board. And we wish you a pleasant journey. VTEC skal også på en lang rejse til, ikke Singapore, men Bangkok, med luftkaptajn Finn Døstrup fra SAS, som flyver en DC-10 ligesom den her. Det kunne være sjovt at vide, hvor stor den er egentlig. Hvor stor er den i forhold til Rundetårn for eksempel? Ja, den er 10-15 meter længere. Den er 55 meter fra næse til halespids. Og den rager altså et godt stykke op over Rundetårn, hvis vi kunne stille den op på højkant. Absolut, ja. Og der sidder du og... Ja, vi sidder 3 stykker ude i cockpittet her, styrehuset. Jeg sidder til venstre, til højre for mig sidder det, vi kalder styrmanden, og bag ham sidder en tredje pilot, som også er tekniker. Ja, og der har I godt udsyn? Der har vi nogle af de bedste sæder i flyet, fin udsigt og gode stole. Og bag os har vi et lille køkken, det er her, og længere bagud kommer så første klasse, og så kommer business class, som vi kalder det nu. Og bag os har vi turistklassen. Og i alt bliver det hvor mange mennesker? I alt bliver det passagerer ca. 250, og så er vi 13 i besætningen. Ja. Og det der her lift-off-vægten, altså landingsstart? Startfarten kan vi tage først. Vi starter med en maksimum vægt på 251,7 tons, og vi kan lande med maksimum 187 tons. Og er disse mange tons, hvor meget er nyttelast, hvor meget er passagerer og bagage? Ja, et fuldhus passagerer 250 passagerer, det svarer cirka til 25 tons med bagage og spritflasker og hvad de ellers har købt. Ja. Og så har vi plads til endnu en 10-15 tons fragt nede i lastrummene nedenunder. Men derudover er der jo... Ja, så skal man så til at tælle sammen, så mangler der nogle tons et eller andet sted. Og det der mangler der, det er brændstof, det er en slags petroleum, vi bruger, og der kan vi have maksimum 111 tons. Så det er altså forskellen på start- og landingsvægt. Det er den brændstof, vi smider ud i luften og får fart ud af. I løbet af sådan en tur 111 tons eller 100 tons eller noget den ja, 100 tons, det vil vi bruge, hvis vi skulle flyve cirka 10 timer. Ja. Går vi nu lidt længere bagud, så har vi vingerne og motorerne. Ja, skal vi tage vingerne først. Fra vingtip til vingtip, der er der 50 meter. Og det er relativt lidt, når man tænker på, at flyet er 55 meter langt. Men det skyldes meget effektive vinger. De er meget brede inden for enden, har en bestemt facon, bestemt profil. Så det giver altså tilstrækkelig opdrift til, at vi kan fare afsted med en fart på 82% af lydens hastighed. Og for at vi kan gøre det, så har vi motorerne, og de er kraftige. Det er en kombination af brændstof, der bliver antændt og pustet bagud. Det virker altså sådan som en slags raket. Og så sidder der ud over det foran en slags propeller, der bliver drevet rundt også. De skubber også luften bagud, og derved så farer vi fremover. Vi kan teoretisk flyve på én motor, vi kan i alle fald gøre det, når vi ikke har for høj vægt, men 2 motorer kan vi klare os på, så vi har masser af... Og vi har 3. Vi har 3, ja. Skulle vi ikke gå over og se, hvor det egentlig er, vi skal hen? Og der synes vi ikke, det er så praktisk med landkort, der bør vi tage en globus. Ja, jorden er også rund. Det er den jo. Jeg skal finde, hvor vi bor. Vi bor sådan rundt der. Ja. Kan du se, hvor vi skal hen? Ja, det kan jeg. Vi har Indien her, og vest for Indien ligger Pakistan, og vi skal over til en by, der hedder Karachi, som ligger ude ved kysten i Pakistan. Og derfra skal vi så videre hen over det indiske kontinent, over Rangoon og over til Bangkok i Thailand. Ja, vi kalder det en storcirkel. Ja.
Og en stor cirkel, det udgør den korteste distance på en rund ting, en kugle, som jorden er. Ja, skal vi tage globussen væk og undersøge nærmere, hvordan det overhovedet kan gå til, at en 250 tons vægt kan lette ved starten. Vi har forberedt et lille forsøg med en stor blæsemaskine her. Og det der, hvad er det, Finn? Ja, det er en model af en flyvemaskinvinge. Den er næsten flad nedenunder, man krummer stærkt på overfladen. Og det giver en lille smule overtryk nedenunder, men et stort undertryk ovenover, og det der er med til at løfte flyet. Og vi kan prøve at sætte blæseren på og se, hvad der sker med vingen der. Langsomt starter vi. Hvad er det, der sker der omkring vingen? Ja, der sker, at lufttrykket giver os opdrift på undersiden. Der er fart på. Det kommer blæsende her. Og så bliver luften delt i to dele. Noget går over vingen, noget går under. Det, der går over vingen, skal en længere vej, fordi den krummer her. Der kommer større hastighed på over vingen, og derved så kommer der et lavtryk her. Og det lavtryk giver den allerstørste del af vores opdrift. Suger den til værs. Det kan man sige, det suger flyet til værs, ja. Nu i det her tilfælde, der bevægede vingen sig jo faktisk ikke. Det gør den jo i virkeligheden. Det var et modelforsøg. I virkeligheden så er det klart, at så er det vingen, der bliver bevæget igennem luften, men det spiller ingen rolle for forsøg. Det er fuldstændig som luften passerer. Men når I starter, så skal I altså sørge for, at vingen i forhold til luften får en bestemt hastighed. Så kommer denne opdrift, ikke? Ja, Hvor meget skal I op på? Ja, vi har her en liste her, som... vi ved selvfølgelig, hvor meget flyet vejer, når vi skal starte, og lad os sige, at vi vejer 250 tons. Så kan vi se, at når vi kommer på en fart på 314-15 km, så begynder vi at løfte næsen, og så en cirka 10-15 km derefter, så er flyet i luften. Det vil sige, at vi kommer i luften på en hastighed, som er cirka 330 km i timen. Og det tager et halvt minuts penge? Eller det tager sådan lidt over et halvt minut, mellem et halvt og et helt minut, afhængig af, hvor meget modvind der er på starten. Men inden I overhovedet begynder på at lette, så skal I jo lave det her en check-procedure på dansk. Ja, vi har en huskeseddel, vi kalder det på engelsk en checklist. Det er en masse punkter, som skal gennemgås, inden vi det hele taget kan starte motorerne. Og det har vi så delt op blandt os tre i cockpittet, og sådan at en gør en ting, en anden, og i fællesskab gør vi så resten. I kan ikke huske det hele? Vi kunne måske godt, hvis vi skulle, men vi må ikke, fordi man kan let blive distraheret af ting udenom. Der kommer måske nogen med en bil kørende hen mod flyet dernede. Så glemmer vi det bare. Så vi kører slavisk, punkt for punkt, og gennemfører alt, sådan at intet er glemt. Og den er på engelsk, siger jeg? Den er på engelsk, ja. Vi er jo i SAS, der er vi 3 nationer, Sverige, Norge og Danmark. Vi snakker hver sit sprog. Nogle af os snakker dialekt. Det kan let blive misforståelser. Tallene for eksempel er ikke engelsk på skandinavisk, så derfor så kører vi engelsk. Vi bruger engelsk, når vi taler til hinanden i cockpittet. Der må ikke ske nogen misforståelser. Det er klart, at snakker vi privatsnak, så kan vi godt bruge vores jyske og skånske dialekter. Finn, synes du ikke, vi skulle se på check-proceduren i virkeligheden? Jo, lad os gøre det. Så er vi ombord på SAS DC-10, og vi skal gøre cockpittet klar til en flyvning fra Karachi til Bangkok. Vi har en lang række punkter, der skal tjekkes, inden vi er klar til at starte. Og det er fordelt mellem os alle tre her i cockpittet, således at styrmanden, som sidder over til højre, han læser en del af vores checkliste. Den tredje pilot, som sidder bagved, læser en anden del, og vi tjekker alle sammen alle de forskellige ting, således at der ikke er nogen ting, som bliver overset. Og nu skal vi straks i gang med at finde ud af, hvordan vi finder frem til Bangkok. Og det gør vi via et automatisk navigationssystem. Og det kan vi se hernede. Temperature stations. Flight guidance panel. Flight guidance panel is set. Set. And compasses.
306. Og den er noget off der. Så kommer det elektrisk forstyrrelse på jorden. Tjek. Ja. Okay. Tjek. Flight instruments. Check left. All meters. 1016. 1016. Så sætter vi højdemåleren til den korrekte indstilling, således at højdemåleren her viser den højde, som flyvepladsen har over havet. Og det er altså cirka 70 fod eller omkring 25 meter. Radial meters. Set and checked. Check left. Cabin signs. Out. Standby for flight. Ja, nu skal vi så se, hvor langt computeren er kommet med at finde ud af, hvilken rute vi skal flyve. Og det ser vi hernede. Vi har en dokumentation, det vi kalder en flightplan, som beskriver vores rute. Og den vi får fat på computeren hernede skal være den samme. Så nu ser vi efter, om det er det. Vi tjekker det punkt for punkt. Karachi står deroppe øverst. Og så tager vi og kører frem en punkt ad gangen. Og tjekker, at det hele bliver korrekt. At ikke den har taget fejl på nogen måde. Og vi ser, at han slutter af med Bangkok, og det er godt. Nu bliver vi kaldt op ned fra jorden. Det var mekanikeren dernede, der gerne vil have os til at flyve nu, så vi skal skynde os at blive færdige med vores checkliste her. Og vi kan se på nuværende tidspunkt herovre på den anden computer. Jeg kan vælge den her også, hvis jeg har lyst til det. Og der ser vi en kode. Det er en kode for hver hovedgyro, vi har dernede. Og den siger, at på nuværende tidspunkt, så har gyroen indstillet sig korrekt. Og vi kan nu begynde at starte motorerne op. Ja, flight plan. Flight plan er checked. Load sheet and cargo report. Checked. Windows. Lock closed, lock left. Locked. Brake temperature. 160. Checked. Fuels. Checked. Checked. Lights are off, yes. And cabin report. Den er received, han har lige ringet. Cabin clear. Doors. Så vi han er start op her. Parking brakes and brake pressure. On and checked. Scandinavian 971 now, interesting start for Bangkok. Level 971, say again. Requesting start up for Bangkok. Level 971, clear to start engines. Temperature 17 degree Charlie, expect runway 07 left. Roger, clear to start up for 07 left, Scandinavian 971. Start up clearance to receive. Ignition. Alpha. Ground conducted. Off tank pumps. We are ready for starting. On. Pneumatic and packs. Off. Pneumatic pressure. Starting. Okay, check is complete. Starting number 3. Ready 3. Fuel on. DGT. Oil pressure. 752, stand by for 330. Watch. Starting number 1. Ready, one? Fuel on. Starting number 2. Ready, two? 752, cleared into position. Runway 07 left. Clear for takeoff. Surface You're right. and variable. Engines checked. Order throttle ton. Parking brakes checked off. Off. Checked. Timing. Set power. Start timing. Engines checked. Checklist completed. Power set. 140. 140. Plan. Viva.
Heroppe. Ja, select. Flaps op. Box 175. Ja. Selected. Max close. Max close. And all set. Og så er vi på vej fra Karachi til Bangkok. Men inden vi nu sejler videre, så skal vi se på det instrument her, som er en gyro. Ja. Som er noget meget vigtigt noget for jer, ikke? Det er faktisk meget, meget vigtigt, fordi det er med til at styre vores automatiske pilot, autostyringen. Det er med til at give information til vores instrumenter, vi flyver efter. Og det er med i mange andre computersystemer. En gyro, det er et lille hjul, der spinner meget hurtigt rundt. Man kan næppe få øje på det her nede i virvaret af ledninger. Helt inde i midten Men der. det ligger helt inde i midten. Og der snurrer den meget, meget hurtigt rundt. Og så er den sat op på forskellige lejre, sådan at uanset hvad vi gør med flyet, så bliver gyroen stående stille. Den bevæger sig ikke i nogen retning. Den står fuldstændig i samme stilling hele tiden. Den stilling har vi faktisk allerede fået den anbragt i, mens vi holder på jorden. Det er det, du indstiller den på? Det er det, vi sidder og leger med vores computer, nede i navigationscomputer. Der indstiller vi gyroen sådan, at den står på den position, og vi ved, at flyet er lige nøjagtigt i Karachi på et bestemt sted. Og ud fra det, så måler navigationssystemet, hvor vi er henne. Ja. Det er det, man bruger gyroen til først og fremmest. Ja. Okay, vi skal se lidt mere på autopilot og sådan noget, men hvor lang tid tager det egentlig fra starten og til du er oppe i den højde, du gerne vil have? Ja, selve starten tager under et minut, inden vi er kommet i luften. Ja, vi stiger i øjeblikket op til vores marshøjde, som skal blive 10.700 meter. Og det er så den højde, vi fortsætter i. Det er autopiloten, som styrer flyet, og det er også autopiloten, som om et øjeblik vil begynde at flyve vandret. Nu har vi 300 meter tilbage, før vi er oppe på vores marshøjde. Om et øjeblik, så vil vi, når den her aviser kommer herned, så vil vi få et lys på her, der advarer os om, at nu er vi ved at komme op på vores højde. Og samtidig vil de her lys, som overvåger autopiloten, de vil ændre sig. Der vil komme til at stå noget andet her, og det prøver vi at holde øje med nu. Nu om et øjeblik kommer der et horn, som lyder, og der var lyset også. Nu er vi advaret, nu nærmer vi os den højde, vi skal flade ud i. Vi overvåger så, at autopiloten gør rigtigt. Om et øjeblik ændrer lyset sig heroppe. Det gør det, når vi kommer op til, når højdemåleren kommer op her cirka, så ændrer det lys sig. Og vi vil samtidig kunne se, at den begynder at gå lidt nedad, det vil sige, at flyet begynder at sætte næsen nedad. Nu gik det lys ud her, og nu kommer der til at stå noget her, ALT-CRP. Det betyder, at autopiloten har fanget den højde, vi skal flyve vandret på. Og nu begynder næsen at gå ned. Vi ser viseren her, der begynder at pege nedad. Langsomt men sikkert. Om et øjeblik i 35.000 fod, eller i 10.700 meter, så flyver vi vandret. Det ændrer sig igen, det her lys. Nu står der ALT hold, på engelsk altitude hold, eller vi holder højden. 35.000 fod. Så er vi kommet op i vores marshøjde, som vi kalder det. Det er den højde, vi skal flyve i herfra det meste af vejen til Bangkok. Jeg ved ikke, om nogen lader mærke til, at efter starten, så havde jeg travlt med at sidde og pille herovre. Og det jeg gjorde, det var, at jeg satte den automatiske styring ind. Og det vil faktisk sige, at flyet bliver styret af alle de her forskellige gyroer og instrumenter, som sidder rundt omkring. Grunden til, at vi gør det, det er faktisk lidt flot ved at skulle indrømme, for det er sådan set, at autopiloten den er bedre til at flyve end jeg er. Den er meget mere nøjagtig. Den lader sig ikke snyde af, hvad den føler, hvis det hopper lidt. Den kører bare, som den skal, hvor vi andre måske indimellem kan lade os distrahere af forskellige ting. Men nu skal jeg prøve at vise, hvordan vi flyver, når vi flyver manuelt, for selvfølgelig kan det lade sig gøre. Og jeg kobler autopiloten ud ved at trykke på en knap over på rattet. Vi kan samtidig se, at den her kontakt falder ned, stiller sig hernede, og det betyder, at så er det mig, der styrer manuelt. Og det prøver vi nu. Så nu styrer jeg, og det vil så sige, at jeg skal holde øje med horisonten her, holde øje med højden, holde øje med kursen.
allerede nu så er vi ved at stige lidt opad. Det skulle vi ikke have gjort. Vi skulle holde den her 33.000 fod. Så jeg prøver at flyve ned igen. Og det er ganske små bevægelser, man bruger her. Jeg prøver stadigvæk på at komme ned i 33.000 fod. Vi ligger sikkert 30 meter for højt. Så er vi på vej nedover. Om et øjeblik er vi i 33.000 fod, men som man sikkert kan forstå, så kræver det, at man hele tiden kigger på de instrumenter uafbrudt. For i samme øjeblik, man kigger bort, ja, så kan der ske de sjoveste ting, som for eksempel, hvis man kan sammenligne med, hvis man sidder på en cykel og kigger ud over skulderen til den ene side, skal se, om der kommer nogen forbi, man kender. Og så har man tilbøjelighed til at sidde og dreje til samme side, som man kigger, og nu skal vi se, om jeg kommer til at gøre det samme. Det er muligt, at jeg kommer til at ligge og lave et sving til højre. Det vil være en ganske naturlig refleks, hvis jeg gjorde det. Og det er det, man helst ikke skal. Man kan godt se på horisonten nu, der ligger vi allerede i et højere sving. I kan se, hvordan flyet krænger i forhold til horisonten. Og det skal vi selvfølgelig ikke. Samtidig er vi kommet lidt højere op, end vi skulle være. Så jeg må have flyet ned igen. Jeg må op på den rigtige kurs. Jeg har med andre ord ikke tid til at tage mig ret meget andet, end at sidde og styre. Og på et fly som det her, som er så kompliceret, som det i grunden er, så kræves det, at man overvåger mange forskellige ting. Det kræves, at man holder øje med sit navigationssystem, som er hernede. Man er nødt til at følge med i, hvordan det går med motorerne. Der skal også gerne være tid til en gang imellem at tale til vores passagerer, som sidder inde bag i, at vi skal for at høre, hvad der foregår. Og vi andre skulle gerne have tid til en bid mad, måske en kop kaffe. Så det jeg gør nu, det er, at jeg sætter autopiloten på igen. Og det gør vi heroppe. Nu er autopiloten inde. Og nu vil jeg have, at den skal svinge tilbage over til den rigtige kurs. Jeg behøver slet ikke at sige til den, for den gør det selv. Hvis den svinger over, svinger til højre nu for at komme ind, så vi ligger korrekt. Den fanger den rigtige højde, som vi havde oprindeligt. Og om et øjeblik, så ligger vi bare perfekt i luften, som vi skal. Og jeg har tid til at tage min kaffe. Og det gør jeg så nu. Dejlig varm kaffe. Når vi nu flyver her på vores marchhøjde, så er vores fart meget konstant. Og det bliver klaret af vores automatiske gashåndtag. Vi sætter en bestemt fart i den fart, som tilsvarer den højde, vi flyver, sætter vi ind på en computer. Og det vi får ud af det er, at flyet automatisk holder den hastighed, som er den bedste for den højde, vi flyver i. Altså mest økonomisk. Det er en hastighed, vi flyver nu. Den er bestemt af højden, som jeg sagde, og af vægten. Når vi skal ned og lande, så har vi også helt faste farter. De farter, de er afhængige af, hvor mange bremseklapper, hvor mange ting vi har hængt ud på flyet til at give større opdrift. Og jo mere vi hænger ud, nogen kalder det flaps, nogen kalder det landingsklapper, jo mere vi slår ud af det, jo langsommere kan vi flyve. Og det klarer de automatiske gashåndtag også. Vi har en tabel, vi kan slå op på, og der kan vi se, hvilken fart vi skal flyve, når vi har for eksempel landingsklapperne sænket ud til 15 grader. Det sætter vi ind på vores computer heroppe, og farten bliver nøjagtigt det, som den skal være. Deri ligger en enorm sikkerhed, fordi ingenting kan få flyet til at tabe hastighed, så vi mister opdriften. Vi kommer aldrig ind i den situation, at flyet pludselig mister opdriften og falder nedad. Det var i meget gamle dage, det havde man ikke det system, og der var det noget, som man indimellem kunne forårsage svære problemer, det med at holde farten. På de moderne fly i dag er det overvåget af os, men det bliver styret automatisk. Ja, nu nævnte du flaps og bremseklapper og alt det der, og vigtigheden af det, og computerstyrken af det. Men jeg tror, vi skal kigge lidt på, hvordan de ser ud, når de fungerer, og se lidt på, hvilken funktion de forskellige ting på vingerne har, for de har jo ikke alle sammen den samme funktion. Det har de ikke, nej. Vi har det, vi kalder flaps, eller landingsklapperne. De bliver sænket ud bagved på bagkanten af vingen, og bliver sådan ligesom forårsaget, at vingen kommer til at krumme noget mere. Og det kan vi tydeligt se der, hvordan
vingen får en anden profil, og det giver større opdrift. Det vil sige, at vi behøver mindre fart for at holde flyet flyvende. Der kan vi se, at flapsen er på vej ned. De er nu nede i, vi er tit på 22 grader, og vi kan sætte dem helt ned til 40 grader. Så kan du sætte flyets hastighed meget stærkt ned, ikke? Og det der kommer der, har ikke noget med flapsen at gøre. Det er det, vi styrer flyet med, så at det ikke ruller fra den ene side til den anden. Der ser vi så selve landingen, der kan vi se, at flapsen er helt nede. Nu kommer nogle klapper op på oversiden af vingen. De bliver kun brugt, når vi er på jorden, og de bliver brugt til at bremse med, og samtidig ødelægge opdriften med, så at vi ikke risikerer at komme til at hoppe afsted. Det er det, man kalder bremseklapper? Det kan man kalde en bremseklapper, ja. Men det styres altså i virkeligheden stort set ikke af dig, men af computeren. Nej, når det lander, så er det så dig, der Når vi lander, så er det os, der lander. Vi kan lande automatisk, men de fleste steder lander vi manuelt. Men det der med de forskellige ting, som kommer ud, netop bremseklapperne, der siger vi også til en computer, sæt dem ud, når vi lander. Lige snart hjulen er nede, så kommer de automatisk. Skal vi prøve at repetere dine hovedinstrumenter? Du har jo 4, så vi kan huske 4 hovedinstrumenter. Man kan sige, at vi har 4 hovedinstrumenter, ja. Det vigtigste, det er det, vi ser op til venstre. Det er den her, som vi kalder den kunstige horisont. Man kan se noget blåt og noget sort. Det er himlen og jorden. Og så kan man se en lille model af flyvemaskinen der. Det vil sige, at vi kan se, om vi krænger i forhold til horisonten. Det næste til højre, det er højdemåleren. Den siger der på filmen, der siger den 32.980 fod. Altså, vi ligger en lille smule under den højde, vi skulle. Længere nede har vi et instrument, længere nede til højre, et instrument, som viser, om flyet stiger eller synker. Og så har vi under horisonten har vi et kompas, som har en hel masse indbyggede smarte informationer, men det er det, vi kan holde vores retning efter, og det er det, vi navigerer efter. Ja. Det er det, du sidder og kigger på, men derimod den computer, du har liggende nede, den sidder jo sådan set ikke og kigger på instrumenter, fordi den får sine informationer på en anden måde. Ja. Men skal vi ikke se et eksempel på, hvordan, eller en film om, hvordan sådan en computer rent faktisk virker? Jo. Ja, så skal vi prøve at se, hvad der nu sker med vores navigationssystem. Der får vi at vide, hvad der sker omkring os netop nu. Vi får at vide, hvilken vind vi har. Og som vi kan se her, så står der 262. Det vil sige, at vinden kommer fra en vestlig retning. Og så står der 86, 85, 86. Og det er sømil. En sømil er 1852 meter. Og det vil så sige, at vi har en medvind i øjeblikket på en cirka 160 km i timen. Det er et væsentligt tilskud til den hastighed, vi har i forvejen. Vi har her 482 knop, cirka 870-80 km, og så får vi et ekstra skub bagi, så det gør, at vi får en vældig fin fart på i forhold til jorden. Og hvis vi har interesse i at vide den nøjagtige hastighed, vi har i forhold til jorden, kan vi læse den her. Der står, at vi har en fart på 561 knop, og det svarer til over 1000 km i timen. Vi kan også få andre ting at vide fra den her computer. Vi kan få vores nøjagtige position at vide, hvor vi er lige nu, og det ser vi hernede. Her kan vi se vores længde- og breddegrader. Breddegraden først, længdegraden her. Vi ligger på 22 grader og 24 minutter nord, og 74 grader og 45 minutter øst. Og vi kan se, hvis vi følger med hernede, så kan vi se, hvordan det skifter hele tiden. Det er vores gyver, der arbejder hernede under gulvet, og hele tiden måler vores afstand og vores bevægelser i forhold til jorden. Så står der på den nederste linje på vores computer her, distance to, det betyder afstand til. Jeg kan faktisk ved at komme med forskellige kommandosignaler til computeren, så kan jeg få fundet ud af, hvor langt der er til et hvilket som helst sted på kloden. Det kunne måske være sjovt at vide, hvor langt det var hjem til København herfra. Og så må jeg slå længder og breddegrader ind på København. Der må jeg skrive op her, for det er faktisk det letteste, jeg kan ikke huske dem udenad. Men vi har 55 grader og 37. 55 grader og 37 minutter nord. Og så ligger København på cirka 12 grader og 40 minutter øst.
Københavns geografiske position. Og nu siger den error. Så den er klogere end jeg er. Jeg har gjort noget forkert. Den lader sig ikke snyde af nogle ting. Så må jeg finde ud af, hvad jeg har gjort forkert. Og det drejer sig om nogle punktummer, jeg skulle have sat for at gøre opmærksom på, at jeg ikke vil have nogle sekunder med i den geografiske position. Så vi slår det herude igen, fjerner det hele, begynder forfra, til 55 grader, 37 minutter. Og så skal jeg have et lille punktum. Og så skal jeg have nord. Det betyder, at der er ikke nogen sekunder med i den geografiske position. Så må jeg have en skråstreg. Og så ser vi 12 grader, 40 minutter og ingen sekunder øst. Og så ser vi, hvad der så sker. Og så kom den ind. Vi ser, hvor langt der er hjem til København. 3.388 sømil, cirka 6.000 kilometer, og kursen til København var 323 grader. Vi kan så også se, hvor langt der er til Bangkok herfra. Jeg behøver ikke at stå den geografiske position inden for Bangkok, fordi den har vi allerede i computeren. Den kan vi køre frem til her. Der står VTBD. Den skal vi prøve at huske. Så slår vi VTBD ind. Og så trykker jeg her, og så står der, hvor langt der er til Bangkok. Der er 1519 sømil, altså cirka 3000 kilometer, og kursen er 105 grader. Vi har altså en mægtig brug for det her apparat. Den styrer vores navigation. I gamle dage, der havde vi en navigatør ombord. Det var en mand, som udelukkende beskæftigede sig med navigationen. Og det foregik på den måde, at han havde en skamle bagved her et sted, en tekstant oppe i loftet, og så stod han og kiggede på stjernerne, fandt retningen til forskellige stjerner, tegnede det på et rutekort og gav også positionen heroppe, og så måtte vi så ændre kurs efter de flotninger, som vi kaldte de positioner, som navigatøren har fundet frem til. Så kom de hurtige fly som flyver med over 1000 km hastighed. Navigatøren kunne faktisk ikke følge med, og i alle fald så blev navigationen ikke så nøjagtig som det, vi har nu her. Det system, vi kører på nu, det blev faktisk mere eller mindre konstrueret til at styre satellitterne, som ryger rundt omkring i verdensrummet her. Det har vi fået, og det er vi glade for, fordi det er meget, meget nøjagtigt. Desværre for navigatøren bliver han overflødigt. Det er noget, der sker i vores samfund, når automatisationen tager hånd over os. Men det her, det er altså det bedste, og det kommer vi at fortsætte med lang tid fremover. Ja, nu har vi jo kun set vores rute på en kæmpe globus. Skal vi ikke se? Det her, det er jo noget, du deler ud til passagererne. Der står briefing from the captain, altså oplysninger fra kaptajnen. Ja. Og der har du indtegnet ruten? Der er ruten indtegnet, ja, og så har vi sat lidt tidspunkter på, når vi passerer de forskellige steder på det landkort der. Som vi kan se, så går ruten fra København op over Rusland. Vi passerer næsten over Moskva. Så kommer vi over den sydlige del af Ural, passerer Aralsøen, som er en af de største søer i verden. Den er betydeligt større end Danmark. Så kommer vi ned over området, der hedder Samarkand, og så kommer vi ned over det nok så kedeligt kendte Kabul, og derfra, Afghanistan, og derfra så ned til Karachi. Der er så en mellemlanding, og her står den besætning, jeg så tilhørte på, og så fortsætter vi ud over Indien, over den bengalske bugt, kommer ind over Rangoon, og så kommer vi over Siam, eller Thailand, som det hedder, og lander i Bangkok. Så ruten går altså herfra og hertil. Ja, fordi du fløj jo nemlig ikke fra København til Bangkok, men kun fra Karachi. Havde du ikke lyst til at flyve mere, eller hvad? Jo, det havde jeg skam. Jeg vil faktisk gerne flyve hele vejen, men jeg må ikke, og det er nok heller ikke klogt at gøre det, for det er en meget lang flyvetid. Det vil tilsvare en arbejdstid på en 18-20 timer i alt fald. Og der er helt faste bestemmelser for, hvad vi må og ikke må i den retning. Det er bestemt af myndighederne. Så man kan flyve fra København til Karachi, men så kan man ikke længere, så man står og hvile sig. Og så tager man til næste du derude? Jeg var altså kommet samme rute, man havde været der et par dage. Ja. Og så kommer de, som kommer med fly nu, de kommer til at vente i Karachi og vente på næste fly, der skal den vej ud. Ja. Men nu sagde du noget om længdegrader og breddegrader. Ja, det er jo en meget vigtig del af vores navigationssystem. Vi har jo, kloden har vi jo selv inddelt med længder og breddegrader. Vi har sat 0 længdegrader, den
Den kalder vi Greenwich-meridianen. Det er den, der går ned igennem Greenwich, som er en lille forstad til London. Den kalder vi 0. Og så måler vi hele vejen rundt. Alle de der striber, som man muligvis kan se på kortet, det er dem, vi kalder længdegrader. Ja. Så har vi også inddelt kloden på en anden måde med breddegrader. Og der har vi nede ved ækvator, den kalder vi så 0. Og så siger vi 10, 20, 30, 40, 50 og så videre, og slutter ved Nordpolen, det er 90 grader nord, og så har vi også 90 grader syd. Nu, der ligger en lille by, det her Nagpur. Ja, vores rute gik jo fra Pakistan over Indien, og der midt ind over det indiske kontinent, der passerede vi en by, som hedder Nagpur, og den ligger på en 21 grader nordlig bredde, det vil altså sige 21 grader fra ækvator, og så ligger den 79 grader østlig længde, altså 79 grader fra Greenwich-meridianen, og det giver så en eller anden distance, man kan regne ud, hvis man er klog nok til det. Det er jeg ikke lige nu. Nej, men nu har vi så et specialkort her, og det er et, som man normalt ser. Der kan vi jo sådan set måske også finde Nagpur. Kan du det? Det kan vi sagtens. Det her, det var kortet, vi gav til passagererne. Det her har passagererne ingen fornøjelse af overhovedet. Det er et navigationskort, hvor vi har de faste luftruter, vi skal flyve på. Hvor ligger Nagpur? Ja, nu må vi til at kigge godt efter. Nagpur ligger her. Ja. Og vi kom fra Karachi og kørte af en bestemt rute, eller fløj af en bestemt rute henover her. Der havde vi Nagpur, og så fortsatte ud af den bengalske bugt, kom over Rangoon, og så ned til Bangkok. Det tilsvarer altså det lille stykke her. Ja. Og du siger, at det er nogle bestemte ruter, det er sådan landeveje? Det er luftfartens motorveje, dem vi flyver på, beregnet for den høje trafik. Og vi skal flyve der. Vi har ikke lov til at flyve andre steder. Der er mange områder, vi slet ikke må overflyve. Det kan være militære områder og lignende. Så vi har altså faste ruter, vi skal flyve, når vi flyver over land. Ja. Nu flyver vi mod øst, og det giver nogle behagelige, som man ser på det. Det kan man tage, tidsproblemer. Det giver tidsproblemer, ja. Som vi alle sammen ved. Vi flyver mod solen. Ja, solen står op i øst, og flyver vi mod øst, så kommer solen hurtigt hen i hovedet på os. Og det vi har er tidsforskel mellem Karachi i Pakistan og Thailand, det er 2 timer. Det vil sige, at det er midnat her, så er det 2 om morgenen over i Bangkok. Det vil sige, også for os virker det som om natten bliver meget kort. Natten bliver meget kort, og man kunne tænke sig til, hvis man fløj rigtig meget hurtigt, ja, så kunne man faktisk miste en nat der. Ja, man kunne miste en hel nat. Nu synes jeg, at vi skal se en meget smuk oplevelse, som vi havde, nemlig en meget, meget hurtig solopgang. Solen kommer derovre. We estimate Bulra at 0207. Roger, Rango, check again. Scandinavian 971 position Lagos at 0023, flight level 330. Nagpur at 0037. Det var jo en smuk solopgang, og det gik meget hurtigt, fordi vi fløj hen imod det. Vi fløj hen imod det. Det var ikke nogen trick. Filmen var ikke kørt hurtigt. Det var, som man oplever det, når man bevæger sig mod solen. Og det var netop hen over Nagpur. Det var over Nagpur, ja. Det, ja. Så nu har vi set solopgangen, det er ved at blive lyst, og vi skal lande i Bangkok. Og så sker der noget, som ikke er sket i lang tid under din lange flyvning. Nemlig, at du skal til at flyve selv. Ja, det er sådan et overdrev, det der. Men normalt så er Bangkok udstyret med fine hjælpemidler, radiohjælpemidler på jorden. Men netop nu er de ved at lave ændringer. De laver en ny landingsbane dernede. Så det betød, at de der hjælpemidler, vi normalt har, de fandtes ikke. Så vi fik lidt hjælp af en radar nede på jorden, som fortalte os nogle enkelte kurser, vi skulle styre. Og derefter tog vi selv over og fløj manuelt. Ja, så begynder vi at gå ned mod Bangkok. Vi har gjort vores checkliste færdig. Og vi kan se nu og mærke også, for den tages skyld, at næsten på fly går nedad. Vi prøver også at se på vores gashåndtag her. De er automatiske. Flyet prøver at holde samme hastighed. Så langsomt men sikkert bliver gashåndtagene kørt tilbage.
således at flyet holder den hastighed, vi har indstillet til. På nuværende tidspunkt så har vi næsten tomgang på motorerne. Så tager jeg gashåndtagsautomatikken fra. Jeg trykker på en knap her, og jeg ser et par håndtag her falde ned. De kommer til at stå hernede. Og så flyver vi uden automatik på gashåndtagene, og dermed så holder vi en bestemt hastighed nu, og vi holder en hastighed, som tilsvarer 82% af lydens hastighed. Vi går nedad med ca. 1000 meter i minuttet. Vi kan hele tiden aflæse vores afstand til Bangkok. Vi har vores automatiske navigationssystem, som fortæller os, at i øjeblikket har vi en afstand på 95 sømil, altså ca. 170 km. Jeg programmerer vores navigationssystem til en indflyvning til Bangkok. Så blev vi forstyrret midt i det hele. Der kom han fra radaren og sagde, at nu skulle vi svinge til højre. En kurs, som fører os næsten direkte ind mod baneenden. Andre steder kan vi lave automatiske indflyvninger, hvis udstyret på jorden er godt nok, hvis radioudstyret er godt nok. I øjeblikket er de i gang med nogle reparationer og ændringer af baneforholdene i Bangkok, så deres radiosender på jorden, de som er beregnet til navigation, de fungerer ikke, sådan at vi kan bruge dem. Så det bliver altså en indflyvning på radar, det er ikke sådan helt almindeligt. I København for eksempel, der vil man altid lave en automatisk indflyvning. Nu må jeg altså sidde og styre lidt her ind imellem, for at komme direkte ind på et radiofyr, som ligger for enden af den bane, vi skulle lande på. Gear down, complete checklist. Gear down, select it. Så skal vi have hjulen ned, og vi skal have vores checkliste helt færdig, så vi er klar til landing. Gear is down. And checked. Light is out. And arm. Hydraulics and brakes check. Check was complete. Thank you. Som I kan høre, så foregår noget af radiokorrespondancen på siamesisk eller thailandsk. Og det vi taler indbydelse af i cockpittet, når det gælder ordre og informationer til hinanden, det er på engelsk, og ellers kan vi selvfølgelig godt snakke skandinavisk. Og så begynder vi en sakte nedgang mod baneenden, som vi gerne snart skulle få øje på. Det er en lille smule dise her i Bangkok. Det er ret fugtig luft der. Temperaturen er 27 grader, når vi lander. Hvad siger break temperature? Kommer ned her. Passing beacon. Flap 35. Final setting. Select it. Speed 152. Tak. Vi er altså på vej nedad nu, og vi kan nu se landingsbanen, eller landingsbanerne. Det er faktisk sådan, at der er 3 i Bangkok, hvor kun den ene kan bruges. Og den skal vi lande på, den ligger ret foran os nu. Der ser nu en højde af 300 meter, så der gradvist farten længere og længere ned. Om et øjeblik så kobler jeg autopiloten ud, og så flyver jeg manuelt. Så tager vi autopiloten ud her, og så er det mig, der styrer. Vi skal over mod banen, som ligger lidt til venstre for os. Vi har nogle lysinformation, nogle signaler nede på jorden, som kan vise os, hvordan vi ligger i forhold til banen, om vores glidevinkel er god nok. Og det er den faktisk nu. Nu ligger vi så med den rigtige retning ind mod landingsbanen. Vinden kommer næsten ret ind fra næsen. Og vi går langsomt, men sikkert nedad imod. Nu hører vi en lyd. Radiohøjdemåleren siger, at vi passerer en vis højde her. Vi passerer 30 meter. 50, 40, 30, 20, 10. Og så trækker vi langsomt tilbage og lander. Spoilers. Lidt hårdere, end jeg havde regnet med. 2 lights. Og så bruger vi motorerne til at bremse med her.
en lang bane foran os. Der er ingen grund til, at vi bruger vores hjulbremser for meget. Og 60. Og så er vi i Bangkok. Ja, så fik vi landet, men nu skal vi jo så taxi ind, hedder det ikke? Vi skal køre en 3-4 kilometer for at komme ind til bygningen, hvor passagererne skal. Ja. Og der har vi også en helt faste veje, vi kører der. Asfalterede veje, som er ret smalle i forhold til det brede fly, så vi kører langsomt ind over. Og der er sikkert mange, der har tænkt på, hvordan vi i grunden kører, når vi kører på jorden. Der er nogen, der tror, at vi har motorer, som trækker hjulene rundt. Men det har vi ikke. Det vi kører på, det er vores almindelige motorer. Og vi kører faktisk de motorer så langsomt, som de overhovedet kan. Vi kører dem i tomgang. Ja. Og vi stopper også gerne den midterste motor, så vi kun har 2 motorer. Og så kører vi altså med en hastighed, som ligger på en 25-30-40 km i timen. Og jeg sidder ret meget langt fremme i flyet. Hovedhjulene, de sidder 30 meter bag. Og selve næsehjulet, det er det, jeg styrer med, det rette øje i venstre side. Og det sidder en 3-4 meter bag, hvor jeg sidder. Så man kan godt forestille sig, at det er jo tilsvaret, hvis man sad på kølerfiguren af en bil og skulle styre den. Det er godt vel vanskeligt. Derfor går det langsomt. Jeg lader også mærke til, at når du lander, så er der en, der siger, at 100 fod, 50, 40, 30, ja. 10, 20, 10 ja. Fod. Det er cirka 3 meter 10 fod, ikke? Ja, det er det. Det er meget højt, vi sidder, når vi skal lande. Ja, flyet, når næsehjulet er på jorden, så sidder vi en 5,5 meter over jorden. Men vi kommer ind i sådan en vinkel med næsen meget højt, så vi sidder sådan en 15-17 meters højt i det hovedhjulene tager jorden. Og det er svært at bedømme det, så der får vi hjælp fra den mand, som ikke lander i, ham der sidder i højre side. Du sidder faktisk på toppen af et 8-etages hus eller noget i den retning, ja, og så skal du sætte hjulene, som er 30 meter bagved på jorden. Det skal vi, ja. Så vi får altså hjælp. Vi hjælper hinanden der bliver kaldt nogle radiohøjder ude. Ja. Sig mig, du sagde nu om, at det var en lidt hårdere landing, end du havde påregnet. Vi vil gerne gøre det så blødt og behageligt for passageren som muligt. Der er sådan en sport i at lande blødt og elegant. Og det her, det blev lidt hårdere, end jeg havde regnet med. Men specielt hårdt var det sådan set ikke. Jeg tror nok, man kunne have en øl stående foran på et båd uden væltet. Men det var ikke så godt, som jeg gerne ville have lavet den. Så godt som alt, hvad der sker ombord i flyet her fra i cockpittet, det bliver overvåget af automatiske systemer. Der sidder rundt omkring føler og computers, som registrerer alt, hvad der sker. For eksempel, hvis vi skulle lave en lidt klumpet landing, det er selvfølgelig meget, meget sjældent, men skulle det ske, så kræver det, at flyet får et ekstra tjek på jorden. Og computeren finder ud af, hvis vi laver sådan noget, og så sender den automatisk et stykke papir ud hernede et sted bagved, hvor der står, hvad vi har foretaget os, som ved, hvad man skal understøtte efter landingen. Vi har også selv mulighed for at tage lidt informationer fra vores computersystem heroppe. Vi kan for eksempel bede om at få at vide, hvordan vores motorer fungerer netop nu. Vi kan få noget at vide om temperatur og brændstofforbrug osv. Og jeg skal bare sætte en kode på computeren deroppe og bede om at få en udskrift af den. Så kan vi se nøjagtigt, hvad der sker med motorerne, og det prøver vi nu. Computeren var heroppe, og jeg skal trykke en kode, som hedder ENG. Det står for engine, det betyder motorer. Og så trykker jeg på en knap her, der står print. Og nede bagved her sted, der kommer en strimmel papir ud, hvorpå der står nøjagtigt, hvad der sker om motoren i det øjeblik, jeg trykker på knappen. Og det prøver vi så at kigge på nu. Nu skal det foreløbig vende rigtigt. Og på det der kan vi for det første læse, at det er en DC-10. Det ved vi jo godt i forvejen. Vi kan også se, hvor højt vi flyver. Og det er faktisk vigtigt af hensyn til motorerne, fordi motorerne har forskellige brændstofforbrug afhængig af, hvor højt vi flyver. Jeg kan for eksempel se, at motor 1 i den bagerste del af motoren har vi nu en temperatur på 679,3 grader, så det er uhyre nøjagtige tal, vi får her. Jeg kan ligeledes se, at motor 1 på det tidspunkt, hvor jeg trykkede på knappen, brugte 2.329 kilo brændstof i timen. Jeg kan samtidig se, om motorerne fungerer godt uden at vibrere. Vi har nogle måleinstrumenter, der sidder ude i motorerne, som kan føle enhver vibration. Og det kan jeg også aflæse her. Der er så godt som 0 vibrationer, det vil sige, at motorerne fungerer perfekt.
Hvis vi kigger langsomt op her, så kan vi faktisk se et instrument, som tilsvarer det, som jeg læste her, og det sidder heroppe. Det giver vibrationerne. Der kan vi se det på nogle visere. Jeg kan tage forskellige dele af motoren og se, hvordan det fungerer. Men det her læser jeg meget, meget mere nøjagtigt. Her står de på 10 millimeter alt sammen. Ja, så har vi været i Bangkok, eller vi er i Bangkok, og har set på computeren og alt muligt andet. Men nu skal vi så på vej hjem igen. Vi skal flyve fra Bangkok til Calcutta, og så fra Calcutta til Karachi. Og det bliver nat, og vi skal opleve en natlanding. Men den var der jo visse problemer med. Ja, ikke problemer, men fortæl lige, hvad var det egentlig, der skete under natlandingen, og som vi skal opleve? Der skete ikke noget, vi ikke havde regnet med i hvert fald. Nej. Men der skete det, vi kom flyvende ind. Normalt så vil vi gerne lande direkte modvind. Og her har vi et billede af Karachi flyveplads, kan man sige, hvor man muligvis kan se landingsbanen her som en streg. Helt derhenne? Derhen, og det her, det er den vej, vi skal flyve ind for at komme direkte ind til landingsbanen. Det er sådan et kort, du får. Det har vi altid til enhver flyveplads, hvor vi skal lande, har vi sådan et kort her. Ja. Det vi så gerne vil, det er lande i modvind. Ja. Fordi jo mere modvind, jo langsommere er farten, når vi lander. Men det er ikke altid, at vinden den gør, som vi vil. Og den her landing, som vi skal se, der kom vinden ned her fra en sydvestlig retning, kom altså herfra, og vi lander i den retning. Ja. Vinden bevæger altså flyet. Hvis vi nu tænker, at det her det er flyet, og det her det er næsen på flyet, hvis vi nu holdt den i samme retning som banen, så vil vinden skubbe os over, og så vil vi aldrig ramme banen, så vil vi ende heroppe et sted. Så i stedet for, så må vi ligesom sætte næsen til venstre for banen, og så flyver vi sidelæns ind, og kommer altså hen over baneenden. Men vi kan selvfølgelig ikke lande i sådan en mærkelig skæv stilling, så der må vi umiddelbart, før vi rammer jorden, så må vi have næsen rettet op, sådan at vi kommer til at lande på banen med flyet i den rigtige retning. Og så må jeg samtidig krænge flyet over mod venstre, for at flyet ikke skal skride af banen. Så det vi gør der, det er, at vi kommer flyvende skråt ind og retter flyet ud lige før vi lander, sænker den ene vinge, i det her tilfælde venstre vinge, og så lander vi først på venstre hjul, og så lander vi bagefter, eller sænker ned på højre hjul, og så næsehjulet ned. Og det er jo det, vi gjorde i Karachi. Jeg synes nu, at det var meget blidt og behageligt. Men det er altså en ting, som man ofte kommer ud fra, fordi det er sjældent, at hvor han laver vinden lige nøjagtigt i retning af banen. Så snart der er sidevind, så kan man komme ud fra det. Så skal det helst være sådan, ja. Det bliver den perfekte landing. Så synes jeg, at vi skal nyde den perfekte natlanding. Jeg sagde ikke, den her var perfekt, men det er den perfekte måde at gøre det på. Ja, men lad os nyde landingen i Karachi. Så sætter vi hjulene ned. Det var den ordre, jeg sagde, der gear down på min checklist. Vi gør vores checkliste færdig før landelsen. Vi har alle punkter med, så alt er klar. Og når hjulene er nede, så sætter vi lidt mere landingsflaps, landingsklapper ud. For at få hastigheden ned. Spoilers light off. Arms. Hydraulics checked. And brakes checked. Checklist completed. Jeg har nu koblet autopiloten ud, og vi flyver manuelt. Tak for det. Vi har vores automatiske gashåndtag på, så farten ikke kan blive for lav. Vi har en afstand hen til banen på en cirka 6-7 km. Vi er nede i 500 meters højde nu. Fortsætter med at gå stille og roligt nedad. Vi har en svag sidevind fra venstre. Det er derfor, at næsen peger lidt til venstre for banen, men efterhånden, som vi kommer ned, så kommer vi til at flyve fuldstændig lige i forhold til banen. Flap 35, final setting. You see the light pop, but I still have warning on it. Nu sætter vi så landingsklapperne ud til landing. Og vi sætter farten ned til den hastighed, som vi skal have for de næste par kilometer. Og om et øjeblik, så sætter vi farten helt ned til den hastighed, vi skal have, når banen ind. Nu kan vi se nogle lys dernede, vi kan se indflyvningslys, og vi kan se nogle lys for enden af banen ud til hver side. Det er nogen, som kan give os lidt informationer om, hvordan vi ligger i forhold til den bedste glidevinkel. Og det skal være sådan, som det er nu, hvor vi har nogle hvide lys. Vi har 2 rækker hvide lys, og så er røde lys. De 2 sidste, de er røde, og så lægger vi på den rigtige vinkel her.
kommer vi ned, og vi skal helst lande en lille smule på de venstre hjul først. 100. Bare lige røre med venstre hjul først, og så skal de højre hjul 50, ned. 40, 30, 20, 10, Så trækker vi stille og roligt i 5, bilen, og nu sætter flyet sig om et øjeblik 5, på venstre hjul, og så på højre hjul, og så bremser vi med motorerne, 3 lights. og så næsten ned til banen. Og den er dernede nu, og så bremser vi alt, hvad vi kan med motorerne. Vi sparer på hjulbremserne, de bliver nemlig meget varme. 80. Og det var så landing i Karachi. 60. Nu taxier vi ind til vores parkeringsplads og forlader flyet for denne gang. Denne besætning her bliver i Karachi nogle dage, mens der står friske folk til at overtage flyvningen på den sidste del til København. After 12, taxi slowly to the Damasha Police.